Denne video starter med et spørgsmål. Så har to ligander her, som kan binde til proteinet carbonic anhydrase. Jeg kan jo se en af dem bundet her i bindingslommen. Så for hvilken af de her to ligander vil du forvente, at delta S vil være mest positiv for den her proces? Tryk på pauseknappen, tænk over det, og så tryk play, når du er klar. Klar. Okay. Det er så det her molekyle. Det her har fluorinatomer, hvor det andet molekyle har hydrogenatomer. Så arealet mellem molekylet og solventet er større for det her, og det er et mere ikke-polært molekyle. Det vil sige, det er mere hydrofobisk, og det er også rigtigt, eller det er også konsistent med log-p-værdien, som er mere positiv her, end den er her. Og ganske rigtigt, når man måler delta S for de her to ligander, så viser det sig, at den her er mere positiv end den her. Og det vil man så sige er på grund af, at den her er en mere hydrofobisk ligand. Og hydrofobicitet, det øger entropien for den her proces. Så det er ret konsistent med, hvad man vil forvente. Men hvis man så ser på andre molekyler, andre ligander, som binder, så er det lidt mere forvirrende, kan man sige. Så først og fremmest formålet med den her slide, det er at vise, at tingene faktisk i real life er mere kompliceret end som så. Her har vi de her to ligander, som vi så før, med de respektive log-p-værdier. Og her har jeg så omdannet delta S til minus T delta S, så det vil sige, det er bidraget til den fri energi for bindingsprocessen. Så man kan sige, fordi man kan se, at fordi delta S er positiv, så er minus T delta S negativ, det vil sige, den bidrager til bedre binding. Og det vil man så sige, vil være på grund af den hydrofobe effekt. Men hvis man så ser på det her molekyle, hvor man har et C-atom, hvor man har et N-atom her i stedet for et C, et N-atom, et S-atom her i stedet for N bundet til metyl, men ellers meget lige hinanden, så ser man, at det her er mere hydrofobisk som målt med log-p-værdien. Men nu er entropiændringen negativ, det vil sige, den, som man vil forvente, det vil sige, det gør det entropidelen gør det til en sværere binding. Så, men man skulle ud fra log-p-værdien forvente, at entropibidraget her vil være allerstørst. Og det er det ikke. Det er endda negativt sammenlignet med det her. Så tingene er mere, ting bliver mere kompliceret, når man går til de her komplekse systemer. En anden ting, og vi kommer tilbage til, hvorfor, hvad den mulige forklaring er. Men lige før vi gør det, så vil jeg lige henlede os opmærksom på fri energiændringen her. Så her har vi fire ligander, og fri, de binder næsten lige stærkt. Så forskellen i bindingsfri energi er plus minus 1 eller 2 højst kilojoule per mol. Og det er altså ikke meget, så det er langt under en størrelsesorden forskel i bindingskonstanten, i ligevægtskonstanten for den her proces. Så man kan sådan set sige, at de binder ens. Men grunden til, at de binder, er meget, meget forskellig. Så for eksempel for den her ligand, der kommer bidraget, eller for de her to ligander, kan man sige, der binder den på grund af entalpien, som er negativ, og entropien modvirker bindingen, som man vil forvente for et simpelt system. Men man kan endda se, mellem de her to, der er entalpi-forskellen meget forskellig sammenlignet med fri energi-forskellen. Og det er på grund af entropi-bidraget er meget forskellig.
Og her er det så, hvis man går herfra hertil, så er det så helt anderledes. De her to, hvis man sammenligner de her to, de bindes meget ens, men der er en kæmpe forskel i entalpi bidrag. Det er så det bidrag, der har med hydrogenbindinger og så videre at gøre, vekselvirkninger mellem molekyler. Og grunden til, at de har næsten samme bindingsfri energi, selvom de har meget forskellige vekselvirkninger med liganden og proteinet, det er fordi, de har meget forskellige entropibidrag. Et negativt entropibidrag sammenlignet med et positivt entropibidrag her. Og det er så endnu mere overraskende, når man ser på, hvor ens de her molekyler er. Så, men hvad foregår der her? Hvorfor er log p-værdierne? Hvorfor er de ikke korreleret med, hvor stort entropibidraget er? Og det er jo fordi, at log p, der foretager man, det er en måling kun på liganden. Der er ikke noget med proteinet, så man måler bare, hvor hydrofobisk liganden er. Og man måler den totale hydrofobicitet, så man tager molekylet, hele molekylet, og putter det i vand. Hvorimod, når den samme ligand bindes til proteinet, jamen, så er det jo ret sandsynligt, at det ikke er hele liganden, der kommer ind i bindingslommen for relativt store liganter. Det vil sige, at der er kun en delvis dissolvering af liganden. Og det andet er selvfølgelig, at log P heller ikke tager højde for de hydrofobe vandmolekyler, som muligvis sidder i bindingslommen. Og når man binder forskellige liganter, så er det også meget muligt, at forskelligt antal vandmolekyler vil blive frigivet. Så summa summarum, den hydrofobe effekt for det meste giver, hvis man ser en positiv entropiændring, når en ligand binder til et protein, eller når noget binder til noget andet, hvor man vil forvente en negativ entropibinding, så er det næsten altid på grund af solventet, og det vil sige en hydrofob effekt. Men der er mange bidrag til den hydrofobe effekt, og det kan sagtens være, at selvom man ser et negativt, en negativ entropiændring for en bindingsproces, at der alligevel er hydrofobiske kræfter, som medvirker til, at liganden bindes.